Det er blevet tid til en gyser. Og hvis man har set Blair Witch Project, så kender man jo historien om nogle unge mennesker, der går forvirret rundt i en skov i vældig lang tid og sender nogle tegn, som de ikke er helt sikre på, hvad det betyder. Og det er på sin vis inspirationen til denne gyser. Man kan finde så meget underligt rundt omkring. Her for eksempel nogen, der finder en seddel på et bord. For nej, man kan ikke bruge rejsesætning til alt. Her kommer der nogle eksempler på, hvor man ikke kan bruge rejsesætning. For selvom det er en kraftig sætning, så har den sine begrænsninger. Første eksempel på, hvor vi ikke kan bruge rejsesætning, det er sådan et beslutningsproblem som det her. Givet en Turing-maskine M og en tilstand Q. Jamen, er der så? Et input, som kan få M til at besøge Q, er det simpelthen et input, som kan sende vores maskine i tilstand Q. Og det her, det kender vi jo faktisk godt, det er jo visit til M, som vi havde fat i ved en af øvelsesgangene. Og allerede når man ser på det her, så kan man se, at der er et eller andet, som gør, at det her ikke kan fange arrays-sætning. Og hvad er det? Det er, at parametrene simpelthen er forskellige fra dem, som er krævet i RISE-agtige beslutningsproblemer. Fordi parametrene her, det er M og Q. Så visit til M ser sådan her ud. Men når vi kigger på RISE's sætning, så er vi interesseret i sprogklasser S. Og vi er interesseret i det dertil svarende problem S til M, som formuleret som sprog bliver givet en Turing-maskine, gælder det så, at L og M ligger i S. Og parametren i sådan nogle RISE-problemer er altid bare en Turing-maskine, og det vi er interesseret i, det er, om Turing-maskinens sprog, det sprog, som Turing-maskinen genkender, ligger i den givne sprogklasse. Og det er jo et helt anderledes problem, vi har fat i her. Så det her er simpelthen på den forkerte form. Det her det er simpelthen ikke på den rigtige form. Der skal vi simpelthen ind og bruge reduktion for at vise visit til M uafgørbart. Vi kan ikke falde tilbage på RISE-sætning her. Et andet eksempel på et beslutningsproblem, hvor RISE-sætning ikke kan bruges, jamen det er det her. Givet en Turing-maskine M, er L og M så genkendeligt? Og hvis man skynder sig altså hovedet under armen, så vil man sige, ja, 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 men det er da på den rigtige form, fordi det svarer til problemet, altså sproget genk, til M, som er klassen af alle de Turing-maskinbeskrivelser, hvor det gælder, at L og M er genkendeligt. Men. Det er en triviel egenskab, og det kan vi se af, at altså alle sprog, som kan genkendes af en Turing-maskine, de er genkendelige. Det her, det svarer til egenskaben S-alt, som vi så tidligere i den her pencast, som er klassen af alle genkendelige sprog. Og det er en triviel egenskab. Og faktisk så har vi jo, at genk CM er afgørbart. Og det er endda en meget kedelig afgører, vi har, for den siger bare på input. M. Accepter. Fordi
Det gælder selvfølgelig for enhver Turing-maskine, at det sprog, den genkender, er genkendeligt. Så beklager. Endnu et eksempel på, at Rice-sætning ikke kan anvendes, og det skyldes, at vi har at gøre med en trivial egenskab. Dem er der jo kun to af. Men det var så den ene af dem, vi havde her. Et tredje eksempel. Det ser sådan lidt mere snedigt ud. Det ser ud, som om det er på den rigtige form, og det er det egentlig også. Men det er noget andet, der gør sig gældende her, fordi givet en Turing-maskine M, jamen, er der da et input, som vil få M til at besøge alle tilstande. Selvfølgelig kan man ikke både besøge accept og reject, så det er selvfølgelig på nær en af kunne accept og kunne reject. Så det kunne da være interessant at høre, om der er et eller andet, om der givet en Turing-maskine er en streng, der kan få maskinen til at besøge alle tilstande. Og det her, det svarer jo til sproget tur til M. Der er en parameter i det her problem, det er M. Så det her, det er beskrivelsen af alle de M'er. Ja, TM. Og der er et input, som vil få M til at besøge alle tilstande på nær en af Q-accept eller Q-reject. Og det her tur til M, det har jo den rigtige form. Så man skulle tro, at vi kunne anvende Rice's sætning her. Problemet er, at der findes ingen egenskab. Der findes faktisk ingen egenskab. Yes, således at tur til M svarer til S til M. Og hvordan kan jeg se det? Jo, men det er simpelthen nok at finde to Turing-maskiner. M1 og M2, således at de genkender det samme sprog. Men vi så har, at M1 kan besøge alle tilstande i en beregning for et eller andet input. Men M2 aldrig kan. Så det er heller ikke så svært at vise. Og alene det gør, at vi har at gøre med et problem, som ikke kan fanges med Rice's sætning. Så der er faktisk et tredje mulighed, som er lidt mere subtil, og det er den, vi lige har set antydet her. Jeg tror, det er på tide, efter alle de negative eksempler, at prøve at se, om der ikke er en opskrift på Rice. Hvornår kan man bruge Rice's sætning? Jo, givet et beslutningsproblem. Jamen, så skal man først og fremmest finde ud af, om det svarer til medlemskab af en sprogklasse. Det allerførste, man skal gøre, det er, at man skal spørge, givet en Turing-maskine M, gælder det så, at L og M ligger i S? Og hvis man kan få det formuleret på den form, så er der i hvert fald håb. Det næste, man så skal gøre, det er at finde ud af,
om S er en ikke-trivial egenskab. Så det betyder, at man først skal tjekke, om S det er en egenskab. Man skal først tjekke det her. Det vil sige, at det er en klasse af genkendelige sprog, og dernæst så skal man tjekke, om den egenskab, man har fat i, den er ikke-trivial. Det vil sige, at der er sprog, der er med, og sprog, der ikke er med. Og hvis ja, så kan man anvende Reiser-sætningen. Så det er det, man skal gøre for at finde ud af, om Reiser-sætningen kan bruges eller ej.